er bange for, om jeg glemmer mit. Nej, ved du hvad, der er ikke nogen, der kender det program. Så kan man ikke, så de ved ikke, du laver en fejl, hvis du laver en fejl. Hej, jeg hedder Mira, jeg er 8 år gammel, og i dag skal jeg til mit allerførste stævne i kunst rulleskøjteløb. Hvor god er du til at stå på rulleskøjter? Allerførste stævne i kunst rulleskøjteløb. Det værste, der kan ske, det er, at jeg falder, og jeg glemmer mit program. Så nu her skal jeg til træning. Kunstrulleskøjtning, det er faktisk ligesom, man står på skøjter på is, men det er bare på rulleskøjter og inde i en hal. Jeg er gået til kunstskøjteløb i cirka et år. Altså, man lærer nogle ting, som man måske kunne, når man ikke gik til kunstskøjteløb. Grunden til, at jeg gerne vil til stævne, det er, fordi jeg vil gerne prøve det. Så er det bare dejligt at vise sig selv frem for en andre, imens man ruller på rulleskøjter og vise, hvad man kan. Vi skal til at sy min stævnedragt. Min mormor, hun hjælper mig med at lave mit kjole. Jeg har helt selv valgt stoffet, hvordan den skulle tage ud, og perlerne. Jeg har sendt morfar ud og købe nogle flere af de her clips. Jeg synes, den er mega pæn, og den er vildt flot. Jeg kan godt mærke, at jeg bliver mere og mere spændt, når jeg tager min kjole på. Jeg kan mærke, at jeg får mega høj puls. Hej, Magnus. Det værste, der kan ske, det er, at jeg falder eller glemmer mit program. Er det bange for, om jeg glemmer mit? Nej, ved du hvad, der er ikke nogen, der kender det program. Så kan man ikke, så de ved ikke, du laver en fejl, hvis du laver en fejl. Vel? Når jeg står og kigger lige ind, jeg skal på gulvet, så tænker jeg bare, åh nej. Ud! Kom! Jeg håber bare, jeg kan huske det hele. And I had a dream that someday I would just fly away. Ej, pivjetterne, de blev ikke så flot, som jeg havde håbet på. Men nu skal jeg bare køre videre og lave alt det andet virkelig pænt. Mens jeg ruller rundt, så er det virkelig fedt. Yes! Jeg faldt ikke, og det er virkelig dejligt. Hvad så? Ja, det er så fint. Er du glad nu? Ja. Var det sjovt? Ja. Det gik mega godt. Og jeg er virkelig glad. Og jeg er bare glad for, at det blev overstået. Fordi nu er jeg slet ikke særlig nervøs mere. Så det er bare mega dejligt. Og så har jeg heller ikke ondt i maven mere. Hvis du vil se mere ultra ægte, så klik herover.